Kan I se det her? Det betyder, at GTA har fået en ny opdatering. Så jeg synes simpelthen, at vi skal komme ind og kigge på den opdatering, når vi kommer ind i online. Så ja, vi ses i online. Ja, som I kan se, så er vi inde på Rockstar. Og herinde der står der ikke noget med en ny opdatering. Så det bliver meget spændende, fandt jeg lige ud af. Der står bare, der er dobbelt penge i Hurricane Circuit. Det er noget nyt! Hey! Det er det noget nyt! Nye biler! Jeg var lige sådan, der er ikke noget nyt her. Nå, og så der er tilbud på office garage og sådan noget der pis har jeg. Så det er lidt sundt det nu. Men ja. Jeg synes bare, vi ses inde i GTA. Vi er kommet ind i online, og jeg glæder mig til at se, hvad der er. Der er godt nok, har jeg lige brugt alle mine penge. Lad os se, om der kommer en ny Benny's-bil. Nej, det er der ikke. Jeg havde heller ikke regnet med. Er der kommet noget nyt herinde? Nej, det havde jeg heller ikke rigtig regnet med. Men jeg regner med, at der er kommet noget. What? What the fuck? Oh, der er kommet en Koenigsegg. Der kommer en Koenigsegg. Der... What? Den har synes... What? Der er kommet en Koenigsegg. Oh my god. Fuck, den er fed. What? Ah, den er grim, den her. Fuck, den er fed. Ah, de er grimme, dem her. Hold nu kæft. Den er faktisk ret fed. Det ligner sådan en gammel Volvo. What? Lad os kigge herinde. Ah, okay. Jeg havde heller ikke regnet med, at der var noget nyt herinde. Hvem den her? Der kommer noget nyt her. Nej. What the fuck? Jeg synes lige, vi får skrabet nogle penge sammen, så jeg lige kan købe. Ja. Vi ses om lidt. Jeg tænker synes, at jeg vil sælge alle mine biler. Så det bliver altså også min Evo. Selvom jeg er glad for den. Nej. Ikke min Evo. Den er så flot. Fuck min Evo. Jeg får en Evo på et andet tidspunkt. Nu skal jeg have den bil. Jeg er så hype. I kan se, at jeg er så hype, så jeg bliver nødt til at sælge hele min fucking office garage. Jeg skal have den der nye Koenigsegg. Fuck. Hvad du gør? Du skal lige tænke, hvad du gør, inden du lige får det gør. Ja, jeg skal lige se, hvor meget man kan sælge den for. Nå, så vil jeg sige, dårlig pris. Ja, jeg finder lige en omregner frem. Nå, vi ses herovre igen. Og vi starter ud med at sælge den her. Præcis. Jeg har lige regnet ud på lommeregner, og vi burde have 60.000 for meget. Ja. Så, nu kan I se. Men vi ses, lad da jeg lige er over, så jeg kan sælge en bil mere. Så er vi her sgu igen. Min elskede Bugatti. Det har været godt at lære dig at kende Bugatti. Men fuck dig nu. Jeg skal have den nye Koenigsegg. Koenigsegg har altid været min yndlingsbil. Så derfor så skal jeg have den. Jeg har altid ville ønske, at der ville komme en ny Koenigsegg i GTA. Fordi der har aldrig rigtig været en, hvad det hedder, sådan en vanvittig Koenigsegg. Der har været en inde til XF, men det var en Koenigsegg CCX. Og det vil sige, at det var den 4. eller 5. model af Koenigsegg. Så der har ikke været en af de nye Koenigseggs. Og så kom der den der Ortok, men ja, den var blevet mixet sammen med både en, hvad fuck er det hedder, McLaren og en, hvad det hedder, en anden bil. Men jeg var ikke den største, hvis du godt kan lide McLaren og Koenigsegg, så var det nok en god blanding, men jeg er ikke den største McLaren-fan, så. Men ja, nu er min anden bil her. Ej, altså de biler, jeg har tunet her for nyligt, jeg skal af med. Men jeg får nok råd til dem igen på et andet tidspunkt. Og jeg er sikker på, at jeg køber de samme biler igen. Jeg skal bare have den Koenigsegg. Jeg er så hyped. Og ja, som sagt, så har jeg altid... Og så også Koenigsegg, de har også fartrekorden lige nu. Det er også ret sygt, at de har det. Men vi ses.
det er her igen. Og det her, det er min, det er en bil, jeg aldrig har set før. Men kan I se det? Vi får rød. Er I klar? Og vi burde simpelthen have rød nu. Fuck, det er sygt det her. Det er sygt, jeg har rød. Og jeg sagde, at jeg havde 60.000 for meget. Okay. Ikke sådan kan se det. Er I klar? Folkens, er I klar? Nu loader det lidt lang tid, fordi jeg både skærmdeler og optager. What? Okay, kan I se det? Åh, hvad farve er kørningssæk? Det er flot i. Er I klar? Drenge og piger. Er I klar? Den er købt! Hello, kom dog til mig, ja, vi ses over i min office garage. Den er lige kommet, den er lige kommet. Jeg så den smorgen. Fuck, den er fed. Kom herover. Kom ind, kom ind. Oh my god. Kom ind i den. Den er fed. Den er fed. Jeg tænker, vi kommer og pimper den nu. Vi ses over en pimper. Og vi har. Jeg tror, det her, det er en Koenigsegg Agera RS. Altså verdens hurtigste bil, vi har. Det, hvis når man kigger på statsene. Det er den. Det er en Agera RS. Fuck, det er sygt. 19 ting. Hvad kan vi lave? Spoiler. Vi skal sgu have en spoiler. Jeg kan altså bedst lide den, der er der, tænker jeg. Nå for satan. Nå, jeg kommer lige ud og henter dig. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg er passive mode. Ja, det tror jeg faktisk også. Bare kom ind. Jeg lige går ud af det. Hvad så? Der er også en, der har en ny bil. Nå. Okay, ved mig, der sidder du her stadig. Ja, det er præcis. Bombers. Optager du på YouTube? Ja. Oj. Det er så vanvittigt ud. Det er vanvittigt. Yep. Det er det så også vanvittigt ud. Vi har ikke så mange penge lige nu. Food. Ej, kan jeg så bedre lide, når der ikke er griller? Undskyld. Det kan godt være, at vi lige skal selv tjene nogle penge lige om lidt. Hvad for en spoiler kan du bedst lide? Jeg kan altså bedst lide den der. Den Åh, oh, man kan sænke den! What? Jeg så bare en kæmpe brusk, og så lige op i luften, så var den nede den. Okay, jeg skal også have turbotuben på et tidspunkt. Og transmission skal også have. Jeg tænker, hjulene, de kan altså godt blive federe, fordi så kan jeg ændre farven på dem. Wheel type, det skal være... ja, det skal være sport. Ej, det skal altså være high-end, tror jeg. Det tror jeg, det er bedst. Jeg tror, jeg ved, hvad for nogen. Dem her. Ja, de er fede. Hold kæft. Nej, jeg har ikke råd til bulletproof tires. Nej, det vil jeg ikke. Fuck, den er fed. Nå, vi ses om lidt. Jeg skal lige ud og tjene nogle penge. Jeg fandt lige ud, at vi kan lave trim color. Så vi kan lige lave, hvad for en farve den skal være inde i. Og der tænker jeg selvfølgelig, at den også skal være orange. Oj. Really, really good man. I'm really good man.
Hvem er sort? Orange. Okay, sort eller orange, de ser pænt ud. Er der andre steder det? Er det kun spoileren, det ændrer? Ja, hvad farve skal spoileren have? Der er ikke særlig meget sort, synes jeg. Så hvis vi tager sådan en her graphite. Nå, vi ses om lidt. Jeg skal lige ud og tjene nogle penge. Vi er simpelthen taget herud til lufthavnen, og hvor jeg tænker, at vi skal teste dens topfart, og hvordan den drejer og sådan noget. Så det er jo perfekt timing. Og I må undskylde, hvis den her video kommer ud her til aften. Men så er det altså fordi, at jeg optog, efter jeg kom hjem fra skole, så skulle jeg redigere og sådan noget. Men indtil videre, så synes jeg faktisk, den kører meget godt. Den drejer godt, i forhold til, at det har regnet. Men lad os se topfarten. Den er ret hurtig, synes jeg. Også i forhold til, hvis man skulle tro hjemmesiden, så skulle det være den hurtigste bil i spillet lige nu. Lad os se, hvad den kommer op på. Det tror jeg. Det kan vi se. Ja, det kan jeg lige redigere ind, så der videoen stopper. Nu tænker jeg, at vi skal teste den af i, hvordan den drejer. Så hvis vi kører ned den anden ende. Nej, hvis vi lige tager bremsning først. 100 miles power fra ned til 0. Det gik hurtigt. Hvad med drift? Kan den også bruges til det? Her kommer der et vej ind. Okay, så den er også fin nok til drift. Det er ikke fordi, det er den bedste, men... Altså, jeg har også et bedre bil til at drift, men... Nu er det også den bil, der har bedst traction. Så... Nå, hvis vi nu kører herned, og så drejer... Det bliver spændende at se, hvor godt den drejer. Og det her, det er altså, hvor jeg holder sømmet bund imens. Altså... Okay, den drejer altså okay godt. Lad os prøve at dreje, når vi kommer herned. Omkring flyet. Og jeg holder stadig sømmet i bund. Altså, den skrider ikke ud eller noget. Kontrolleret og udskrevet. Men jeg håber, I har nydt den her opdatering, eller kommer til at nyde den. Og hvis der kommer en ny bil på tirsdag, så kan det være, at jeg skal overveje at købe den. Wow. Så tror jeg faktisk, at jeg vil købe den. Så kan det være, at jeg vil tune den på en video. Men jeg synes i hvert fald, at den her bil er fed, og den kommer jeg ikke til at sælge. Så jeg må tjene nogle håndører sammen til næste tirsdag, og så må jeg få tjent nogle håndører sammen til min... Så jeg kan få min gamle bil tilbage, som jeg fik solgt. Men vi ses i min næste video. Vi ses. Hej.